Det er længe ventede bundle. Hvad fanden hedder det? Darkfire. Darkfire. Det er simpelthen kommet ud. Og det har jeg fået fat i her. Så man får Dark Power Cord. Man får ham her i smeltet udgave. Jeg kan huske, hvad hedder han. Omen, det står der. Okay, super. Og så Ark i en mørk udgave. Og så nogle backblinks. Very nice. Og nogle pickaxes. Lidt ærgerligt, det er sådan duet, men det var det her. Og et rap. Det er faktisk pretty cool, det rap her, det synes jeg. Sådan så kan man til bare i hvid og i rød. Ja. Nice. Og en emote. Illuminati simpelthen. Okay. Claim. Very nice. Jeg får for mange penge ud af det spil. Nå. Og hvem starter jeg med? Jeg starter med... Åh, den har fået sådan en anden rarity her. Har de andre darks også det? Wait a minute. Og de der, de har ikke fået sådan en farve. Det kan være, de får det efter opdateringen, når I ser det her. I guess. Ja, okay. Very nice. Så skal jeg da bare ind og prøve nogle af de her skins. Der var den sidste. Den prøver jeg først. Den kan jeg bedst lige, tror jeg. Inden vi går med nogle games her, så skal jeg så nok lige sige, at grund til, at jeg har det allerede, det er udkommet på nettet, men det er ikke udkommet sådan i butikkerne endnu. Man skal have det fra sådan, ja, det er rigtig en butik, men man køber den på nettet, hvor jeg har gjort. Og så skal man have enten en PlayStation, Xbox eller en Nintendo Switch, for at ligesom kan sådan unlock de der koder til sin account. Så hvis du, man kan ikke, hvis man bare har computer, kun computer, så kan man ikke få det. Det er svære. Men i hvert fald, nu kan jeg så ikke, det, lige den her gang her, der kan jeg så ikke bruge koden kørende. Det kan jeg simpelthen ikke, fordi ja, det er sådan en fysisk bottle. Men fremtiden, hvis jeg skal købe et eller andet, så må jeg godt bruge min kode her i iShop, og så må jeg også gerne like videoen og subscribe. Og inden vi går i gang, en sidste ting, så skal jeg lige herind og sige tak endnu en gang. Klokken midt om natten, der fik jeg simpelthen lige en gave. Ind her. Tak til Sejleren, et en gang. Han er sådan en dejlig dreng. De her rum er så fanden store. Wow, shit! Oh, shit. Oh, ja. Du er lige uvalgt i det. Er du good, shit? Nå, du fik... Oh, nice. Altså, jeg tænkte, kunne jeg køre kister, men de var bare meget lave for mig. Jeg ved ikke lige, hvorfor. Har jeg skruet ned? Hey. Ah, der er noget. Oh, ja, mine ører. Jeg har ikke skruet ned. Nå, jeg troede, du var på vej over til det andet bog. Det var en professionel Fortnite-spiller, der er blevet bandet for livstid. Hvorfor? Fordi han lavede en second account for at lave en video, hvor han fik aimbot på, og så sad han og snakkede om i videoen. Jamen, hun lavede den her account, og han er gået på en anden PC, så han var sikker på, og så skete der ikke mere ved det, end den der account, den selvfølgelig blev bandet. Så hans næste, ja, hans sidste video, det var sådan en update over, at han er blevet bandet. Ej, jeg er stumt. Ja, altså som snyder, det er jo forståeligt. Men det er godt, altså, der er nogen, der sådan lidt med det. Hvis man snyder, så, altså hvis man ved, hvad hans rigtige account er, så skal han. Ja, det er også det. Præcis. Det er så er med det, det er, at der er vist andre sådan professionelle spillere, der har snydt før. Men de har sådan fået band i en 30 dage eller sådan noget. Så det er sådan... Altså alle burde blive bandet på livstid, men det burde stadig også være den samme straf for alle sammen. Det burde ikke være sådan, nogen, der får den. Der bliver bandet på livstid, og så andre kun en måned. Ej, man ved i hvert fald, hvis Ninja han gjorde det, så var han ikke blevet bandet på livstid. Nej, det tror jeg sgu heller ikke. Han har 1 HP. Han editor. 1 HP, men jeg har 1 HP nu. Øj, du lykker galt i det. Egentlig her. Okay. Lyden... Jeg tror, jeg skal genstarte det flere spil. Fordi det er... Han har ramt 3 gange. Okay. Det er meget lavt lydende på folk. Ej, det føles mærkeligt. Det var mig også. Ja. Han har en rocket launcher. Okay, jeg kunne sikkert høre, at han skød den der. Fuck laver han. Før den sprang i luften. Okay, han er... Okay. Han nok ham her. Oj, ja. Ja, mit spil det er fucked med lyden lige nu. Jeg kunne sikkert høre, at han var ved sådan her. Oh, shit. Jeg bliver skudt af nogen andre. Okay. Ja,
Jeg kunne ikke høre noget, som jeg sendte fight der. Lige så godt, hvor hørte jeg, at der var en rocket, der sprang. Jeg kunne ikke høre, den blev skudt. Og du lyser rødt skin. Dernede. Højre, højre, højre. Jeg vil ikke match. Han har fået en shotgun. Der. Det var ikke engang ham der. Hvor er du? Det er ham der. Ui, det var lige okay, det. Nå. Åh, oh, der kommer flere. Så. Ja, yeah, jeg tror jeg havde med. Nej, jeg fik... Han døde bagefter. Døde han bagefter? Okay. Sagde jeg, han fortalte på noget. At den her emote her, så kan jeg nå at finde den. At den kan jeg nu bare, det også godt sådan... Den kan også godt virke. Men det er den her emote her. Ej, den virkede først vej her. What the heck? Mm. Fejler den ellers altid? Ja, det er ikke, hvad chancen er for, at den virker, men som regel der fejler den her. Lol. Skal vi hoppe ind til Frenzy? Jo, lad os gøre det. Med hule hop på et andet tidspunkt. Stormer? Ja, han lå han nok. Han har en god... Okay, nice. Var det ikke en god shotgun det der, eller lød den bare voldsom? Jo, der var en lille. Han lå. Ja, han er rigtig lå nu. Han ven kommer. Han er skaldet også, der er ingen, man lå skjort. Nice. En skal 150. Nice. Et blot skin, han er nok. Fuck, gør der? Fik FPG mig her, mate. Rammer det der. Bounce oven på den, ja. Armer, jeg rammer 100. Ja. Næt! Ululululu. En skaldet. Nice, han er død i stormen. Han død i stormen. Ja, jeg tror, du bliver nødt til at tage mig med en. Det tror jeg, du er ret i. Kan jeg overleve det her, mon? Ja, ja. Ja, den bevæger sig stadig i zonen. What, hun skyder efter os? Det er løgn. Nej, jeg kan flikke hætter i vandet. Fuck. Ja, jeg tror, jeg er død her. Jeg er nødt til, at jeg bare skal løbe. Der må du stå og skyde ind i zonen. Hvad fanden har de i gang i? Kunne du lige fuck off? Han skal med ud ham der. Ja, var det worth it? Nej, det var det ikke. Fordi jeg er død. Han kom med i graven, ham der. Hvad fanden laver han? Fjerde gang lykkes gang. Det er ikke det, man siger. Jo, jeg tror jeg. Han er ikke skold mere. Han har ramt 20 hvid. Nej, han er med 1. Jeg er ikke master det her. Han er ramt 50. Okay, han er død ham her. Han er død ikke insta. Eller han døde insta, hedder det, så han. Det er ikke en mate, det der. Jeg popper lige skjold. Men han har set mig. Han har også skjold, ham der. Oh my god. Jeg har 1 HP. Har du set, kender du Holly Dolly? Det der får der. Den animerede får. Det var sådan en sang. Sådan en melodi, der var meget populær engang. Jeg kan ikke engang huske, hvordan den fandt den lyder. Ja. Og han har skjort ham her. Oh fuck. Og han har bare nok. Okay, den. Du good, mate. Du good. Jeg bliver pushet af sådan et forskellige hold. Nede under mig. Ja. Shit! Jeg skyder efter en zombie, som han skyder ham. Han har skjoldt ham der. Bare med den på hjernen. Det er super. Ja, simpelthen. Det er også lidt. Åh, oh, zombie fucker you. Også, lige om lidt har jeg også en sløfte. Der, lige præcis. Der er en knocked. Nice. Okay, så går jeg. Okay, ja. Men jeg tror ikke, hans ven, han har ikke tænkt sig at peak. Eller, han har ramt 110. Han har ramt mange gange for 7. Det var mange gange. Jamen, det er virkelig mange gange, han har ramt for 7. KB! Dang it. Jeg har ham 30. Ah, de har spurgt os. Ja. Der er en knocked. Ham den bagerste. Okay. Ham der, der er stadig en lige ved siden af dig. 120 på ham her. Han død, han død, han død. Run! Lidt så god, der er en båd hernede. Ja, ham nordøst, han har 120. Ja, beefer ham, så hvis han det kommer til at gå det der. Han er død, han ikke? Eller han sidder på en rampe, hvad fanden laver du, mate?
Gallup, han død. Nice. Oh. Fuck. Han kommer med mig her med. Ja. Den anden har jeg styr på. Den nogenlunde styr på. Jeg redder måske lige ham. Jeg kom til at sætte en stær og redde ham på trappen. Ej, det er uheldigt. Ah, det er min det der. Ej, det er uheldigt. Goofy! Goofy, det er nu... Det er ej, det er næsten dig. Det er min nemesis. Det er simpelthen uheldigt. Ej, det var rigtig akavet det der. Jeg havde den ene, så kom jeg til at sætte en stær, så jeg reddede ham fra min trap. Na-na-na. Vi er synk. Jeg har mange ting. Det er ikke hørt det her. Ui her. Han nok. Det er rigtig akavet at hoppe rundt og... Oh shit, jeg kunne have droppet. Det var nok bare ham. Ja. Jeg er nede. Oh fuck. Oh shit. Han er ikke, han lå. Oh my god. He got absolutely beamed. En nok øverst. Nice. Han er ramt, han er ramt, han er 40 HP. Han død. Nice. Løber lige her. Fuck. Jeg har smidt en SMG. Der er en lige sådan nærmere i vandet. What the fuck? Jeg er bag ham. Han ser mig. Ikke mig, tror jeg. Hvis du bare sådan... Ja, ja, fordi han står og prøver at tage dine ting der. Jeg ved ikke, hvor han er. Fuck, han fik mig. Fuck, han er godt. Og jeg vil skulle læse. Åh, jeg vil læse her i ryggen. Ah, genialt. Jeg sidder bare og venter på, at han kommer hen til os. Jeg vil jo skudt igen. Jeg ved ikke engang hvor. De skyder mig ikke. Nej, hvor fanden bliver jeg skudt fra? Hvor fanden bliver jeg skudt fra? Jeg har syver på. Jeg ved ikke, hvor jeg bliver skudt fra. Fuck, der er en, der er et HP derude, mand. Øj, der sidder en her, der healer. Så kommer der et andet hold. Jeg ved ikke. Altså, jeg blev læstet fra 150 ned til 7 HP. Jeg ved ikke, hvor jeg bliver skudt fra. Nu gør vi os gode. Okay, vi gør os gode nu. Now it's time. Det er fordi, jeg ikke har haft det sidste skin på endnu, okay? Jeg skal ud i lobbyen. Er det Den er... Et altså, skin? Ja, det er sådan et for den der pakke jeg købte. Den er... skinnet er fint nok. Backblinket, den er sådan lidt... den er lidt overkant, måske. Fingerne får se, hvor gigantiske de er. Ja, ja. Jeg kan ikke have set dig. Dit hoved der, ikke? Holy shit, de er store, som man siger. Okay. Let's go Illuminati. Okay, let's så... Let's go til Illuminati. Illuminati. Lol. Yep, den havde jeg tænkt på. Det var derfor, jeg sagde det. Yep. Okay. Var det, jeg troede, det var din joke. Nej, det var det ikke. Nej, okay, det var bare det, jeg lige lavede din joke for dig. Okay, super. Ja, tak. Jeg gør det mig lige lidt bedre end egentlig, ja. Very nice. Mine vinger, det ligner hænder, når jeg er på vej ned. Det er det mærkeligt. Skal du komme med? Kom her. Og du er med. Nice. Ja. Han er low. Han er 50 ud, 50 ud. Det er du så også. Vi går over dig. Hvad vil du skulle af for? Dang it! Kønne. Illuminati. Åh, så skal jeg jo lave den. jeg nåede lige at komme til ikke. Jeg forstod den godt. Det var en god joke, den der nu. Har du selv fundet på den? Det troede du i hvert fald. Ja, det troede jeg. zombie, det var ikke lige... Oh my god. That was not time. Ej, jeg har bandage til dig her. Okay. Low, 1 HP. Jeg prøver bare lige at sidde med. Nice. Og han skallede ham den, han laser mig også. Han ramte. Jeg er meget lidt skjold tilbage. Han bygger op, jeg kommer lidt ned. Åh, det er en uheldig dag det her nu, Uffe. Ah, det er godt. Mortelors. Okay, jeg er klar på en sidst. Okay. Det er XP farming det her. Ja, specielt med det der boost der. Hit. Åh, shit, jeg er død her. Ej, jeg er ikke død, jeg har taget ud. Nice. Kan vi tage det ikke?
Jeg var frem der. Fuck it. Og de koner også alt muligt her. Jeg prøver at trappe mig. Oh my god, de kunne bare holde i bunden begge to. Han tager mig. Du kan snipe nogen andre. Det er bare ikke vores dag det her nu. Nej. Det er simpelthen, altså vi bliver third party hele tiden. Der er en der gik ind i min trap der, tror jeg. Eller så var det en zombie. Nej, det var ikke en zombie selvfølgelig. Jeg fik 4.000 XP. Ja, jeg fik 4.000. Eller jeg gik op med det der boost der. Nå. Sådan er det jo. Det kan ikke gå godt hver dag. Nej. I dag er det også gået ned ad bakke, men det kan kun blive bedre i morgen. Og jeg fik en glider, som jeg aldrig nogensinde kommer til at bruge. Men det var vel også op ad bakke? For det er også lort. Det er faktisk rigtigt. Det er sådan, den her altid undrer mig lidt over, hvad man egentlig siger, hvornår. Fordi, ja, begge ting, det er dårligt. Ja. Men når du kører ned ad bakke, burde jo være bedre. Ja, men det lyder bare dårligt, når man ser ned ad bakke. Ja, ja. Jamen, jeg har altid været forsøgt at få et ned ad bakke. Ja.